med dina svärden där. Det är därför jag fick med den. Minus! Håll käft, man. Du skal bare lave mål. Nå. Sådan. What a goal! Yeah! Så der. Ui. Oj, hvad så er det var? Det går helt bra lige nu. Skal vi knulle? Pizza. Bra, mål igen. Nu. Nope. Ja, vælter hele lortet. Hvad? Hvad vil du? Desværre, han klarede det ikke. Avanceret dribling, ting. Den har jeg klaret. Den er ret nær. Åh! Shit, man. Op nu i gang. Kom nu op igen. Hold kæft, hvor han falder. Løb! YOLO. Jeg lyder det lige. Forsvarsspil! Lige præcis, du skal tage bolden. Skynd dig, inden han når det. Fail. Hvor er det? Ja. Hvor det er Messi. Shit. Løb! Stærkt! Ja! Bum. Sølv. Udfordringen. Okay, det er så, hvor de finder. Den var lidt sværere. Shit. L2 inden, Victor. Så jeg skal holde L2 inden? Nej, ikke rigtigt. Nå, så ved jeg ikke. Fail, vi kører vi. Målmandsspil. TV. Det er jo så ret snyd, at du kan se, hvor bolden er, men det er lige meget. Indtil videre, 0 point. Han må i hvert fald blive målt. Fuck, han er dårlig til at sparke computeren, mand. Her er målt.
Ej, hvor du klam. Det vil jeg skide på. What a joke. God stil med minus 2000. Den klarede vi så. Frispark TV. Fyr den af med ham der. Ronaldo. Okay. Ja. Oh fuck. Oh shit, du rykker det hele måde, man. Fuck, hvor sygt. Ja. Okay. Det går ikke så godt. Fail. Tredje gang er lykkens gang. Nope. Jo, det var det sgu. Bevist 100%. Yeah. Believe it. Stærkt. Det er bare i øverste. Ja. No. Ja. Film. Ja. Videre. YOLO, tak for I som med. FIFA 15. Altid. See ya. Like for flere videoer. Forever. Så er det den sidste her med. Nej! Kom nu. Stærkt! Ses, everybody. Like for flere videoer.